I den her video skal du lære om plantens rødder. Og jeg vil komme ind på tre forskellige rødtyper, som du kan se på billedet her, ved at komme ind på trævleroden, på løgplanter og på de planter med pælerod. Den første vi kigger på, det vil være trævleroden. Jeg har i videoen her valgt at grave en græsplante op. Græsplanten har nemlig trævlerødder, og som I kan se her, så er travleroden kendetegnet ved, at der er en masse små hår, der er filtret ind i hinanden. Så græsplanten er faktisk lige så stor under jorden, som den er over jorden. Den næste rod, vi skal kigge på, er pæleroden. Og en af de planter, vi kender bedst, det er mælkebøtten, og den er også kendetegnet ved at have en pælerod. Som I kan se på billedet her, så er pæleroden faktisk det, der ligner en guldrod, som også er en pælerod. Den sidste rod, vi skal kigge på, det er løgplanten. Løgplanterne er kendetegnet ved at have et løg som en rod. Og som I kan se på filmen her, har perlehyresinden et tydeligt løg som sin rod. Nu skal vi kigge lidt på, hvorfor planterne de egentlig har rødder. For det første så har roden den funktion, at det skal holde planten fast i jorden, når det blæser. Den anden funktion, det er, at den skal optage næring og vand fra jorden og sende videre op til plantens andre dele. Roden har også for nogle planter en ekstra funktion. Det er et reservelager af næring. Hvis vi tager f.eks. gulderoden, som vi kender fra vores køkken derhjemme. Gulderoden er faktisk en toårig plante. Det betyder, at det første år gulderoden den lever, der bruger den al sin energi på at lave en stor rod. Andet år, jeg bruger den så alt den energi på at sende en flot blomst op og på den måde formere guldrodsplanten sig? Nu har du hørt lidt generelt om de rodtyper, vi skal arbejde med i det her forløb. Og du skal nu i gang med elevkompendiet, som du finder på naturteknologi.dk